know you'll get me to... Nej, kan du tige stille, eller hvad? Please, altså, jeg gider køre på dig. Ja, yes. Svæver honestly, holy shit. What? Kan du tige stille? Right. Jeg går jeg puller AB. Boys, vi har kun AP-karakterer. Money. Let's go. Og Money. de har slet ikke en tank. no, jeg kan 2 damage, det er fint nok. Jeg er en tank. Tam Kench og Rakan. Hvem tror du tanker mest? Shh, mig please, obviously. Jeg har Guardian. Jeg mener, personligt så er en Rakan, der tænker virkelig fucking meget. Du vil høre noget sejt. Min matematik er Diamond. What? Alright, Yes, sir. Jeg har fundet ud af... Nej, jeg ligeglad, det kan ikke gå der i ham. Jeg har fundet ud af, at en fra min klasse spiller Dota. You. Nu skal jeg lige huske, hvad fanden det er. Hendes er bældig, ja. Du spiller musik. Alright, kom, jeg skal nok komme lidt derinde, sgu. Undskyld, ikke der. Den er sværeste champion i League. Det er mærkeligt. Kom, jeg vil møde dig. Fuck dig. Undskyld. Men hvad havde han? Er det ikke ASAP? Og ASAP er det noget. Mærkeligt godt. ASAP, ja. Mærkeligt godt. Men alle de synes, at deres main det er de sværeste helt. Og jeg synes sgu da ikke, Samura er svær. Det tør da godt indrømme. Det kræver ikke meget hjernespil, Samura. Det ser jeg som nu. Nej, jeg mener han ASAP. Jeg ved, at det er sgu da ikke svært at spille. Slap mig af, mand. Kevin har crazy hope, og han har 5 milliarder 2 damage, like, Det gør sgu da kun svært at spille i en skillshot. Han er ikke svær på nogen måde, han spiller så pisse med ramme. Zoe er så svær. Ja, Zoe er en svær karakter. Like, Velkost? I don't know. Men jeg personligt synes jeg ikke Zoe er så svær. Det du mener hende. Ja. Jeg kan ikke finde Zoe. Jeg kan virkelig ikke, fordi jeg skal multitask, tror jeg. Så fucker min hjerne helt op. Fuck multitasker, man. Nej, men det der med, at skal man kaste tilbage, så skal man hoppe frem, og så skal man kaste E, og så skal man flash 5.000 gange. Ja, på Smear, du skal bare trykke på knapperne i en ring. Exakt, det skal du bare spamme det, det skal du fuldstændig sådan keyboard. Og så vinder du. Nogle gange ikke. Hvorfor virker det her lidt? Dag, bliver du gang hugger? Nej, helt det. At de faktisk sådan... vinder. De kan bare hugge MR på dem. Det kan de så heller ikke rigtig mere. Jamen, de er rigtig meget i det, ikke? Og til de Mally Boy. Kunne godt lide af det. Wow, this motherfucker is so difficult, man. Går du ikke lige af det? Jeg går AD velkost. Attack speed velkost nummer 37. Nå, vent, det er jeg kigge på. Jeg har allerede på dag, man. Holy shit. Jeg har haft en lang dag. Ja, med en dag var også fucking irriterende. Og jeg går fra 8 til 16, og så bare arbejde fra 16 til 22. Yes. Og jeg har haft matematik. Ej, det var sjældent nok. Med min timing matematik der. Thing, bro. Fuck, hvad det der? Hvad var det der? Sambon. Nå, det var Sambor, det der noget. Jeg troede, det var en voiceline, jeg troede, det var en alder. Nå, det er der. Bro, skulle være altså... Voiceline, hvad? Nej, det var, jeg hørte det ikke så rigtigt, det var sådan en muffled til sådan noget. Så var det en velkost voiceline eller noget. Bro, hvad? Jeg kan høre det. Sorry bro, men du waffler lige nu. Jeg kunne ikke høre, hvad det var. Nej. Jeg vil meget gerne have en voice line til Vegas, hvor man siger, nej. Hvad er det, du hører? Og min Viper siger, kom. Hvad? Viper har en fra Valorant. Valorant? Her, når det kryds det der. Jeg gad godt hjælpe dig med mit ult, men jeg var ikke noget mana. Holy shit, den sværeste champ nogensinde. Oh my god. Oh my goodness. Okay, eller Google. Så healing. Ring, jeg stod den. Nej. Så jeg ventede bare på en af andre i tonen. Jeg gad ikke at tage den, fordi jeg har så meget liv. Jeg går kvinder.
Holy shit. Altså, vi er perfekt fucking outplay. Vi er Fucking outplay. svær champ, holy shit. Bare... Det er rigtig svært. Shit, jeg var på noget kunst. Nej, det er et LTX. Han mister ASAP. ASAP Rocky? Men vi har Seraphine CC, Velkos nok op, Janna nok op, Confirmed ASAP og Rocky. Rakan nok op. Men okay, vi alle sammen har en form for CC. Let's go. Caitlyn troller lidt, nok at lege. Nå. Hvem? Caitlyn. Caitlyn? Ja, Ja, på jeg den er forskellige spiller, hvad kan jeg sige? Kig på Lucian, du er dårlig. Du er abe. Der er et. Yes. Ja. Ja, nej. Facts and facts. Abe og lån, Oh, det er yes. blevet til abe. Godt. Point. Oh my god. Pas på at, hvad hedder han? Manser har jo godt med hans AIDS. Ja, Han er på vej op. pas på at han ikke laver sin combo. Eller det. Hans very difficult ult-combo. Hans Ja. flash er... Fucking flash er down. Ja, det er kompliceret lige tech herovre. Ja. Han er basically talentspiller. Eller noget, I don't know. Har vi ikke godt så meget mana? What? Har du ikke en Lutens? Jo. Men stadig ikke. Nej. Jeg sidder her og spammer mine abilities, hvis der var ikke mana. Jeg har hele tiden løbet på tør for mana. Det er jeg ikke. Og no. I'm gonna net. Åh Hvor nej. er Kuger? Holy shit. En devious combo. No. Nej. Du er 3. Men vi har vi har 3 charms. Har vi? Hvordan døde jeg? Vi har... jo, men charm... Nå ja, Seraphines ult charmer. Ja, Nå ja. Vi har... Ej, Vi har 3 charms, så har vi 3 knockups. Og jeg har crazy meget 2 damage. Okay, en perfekt combo. Let's go. Jeg ved ikke, hvad det Jamen, holder det altså, vi bare. burde alle sammen bare gå Leanders, to be honest. Jeg går den næste nu. Det kan være. Ja. Næste item. For mod Tami. Og hvad med det her Men lorte stikker spil, Tom hvor vi Genster? Eller nej, det er en tysk, der fucking mange stikker. Ja, Tom Genster. tager Genstar med, så der er ikke nogen, der er bare rigtig tanky. Ah, det var lidt aggressivt, hvor man det der. Ah, nu er det der. Sådan det. Skal vi lige have toxic? Nej, de... her nu. Okay, bror, mand. Det fik du meget af. Joke that thing, bro. Det der. Jeg sjovt ikke fra mig. Mærkelig barn. Holy shit, jeg er allerede speedy. Hoi! Hey! Og det går af på Janne. Yes. Og Pingu op. Nej. Nej. Det er så svært at spille. Hvor- Og Miso. Ej, Seraphine. Og du lader spille Seraphine, jeg er lykkelig. Tak for lort. Fedt. Got you, my boy. Så jeg den der devious, du lavede. Pas på. Jeg så god. Hey. Fik ikke en eneste assist Hey. der. Really? Ja. Åh, det er sødt. Okay, Aria 8-0. Hun kukker. 2 damage, bitch. Jeg synes, du tager Genji. Nej. Han blev one-shottet. Oh my god. Jeg har ondt af ham. Det er den her form for at spille tank. Men nå ja. Hvad får jeg så? Bare, det kommer lige om lidt. Spiller du? Hun spiller... Du var vores dejlige. Men nej, pas på. Pas på Maltar. Han laver hans combo. Hans devious combo. Spiller Rekon. Nå, vi gør ikke noget på Farvel, bror, man. Nej, jeg ved ikke. Er han død, ikke? Yes. Jeg er sådan nok dræben. Hans devious combo. 21-7, Hvor er buddy. han? Skål af 21-7. Det... Vi
vinder ikke så hårdt. Hvorfor får jeg ikke lov? Nej, jeg kunne ikke double med ham. Nej! Luden, du troller mig. Det er det her. We die those. Nej, han gjorde det! Nej. Han Stevious combo. Okay, Ari. She knows what the fuck you do, boy. Nej, Ari kukker faktisk lidt. Hvad vil du sige? Nå, mig, du kukker ikke. That's what I'm saying. Stroke that thing, bro. Huh? Damn. What the fuck? Hvad her nå? Hør på. Jeg sniper ham. Nej, du er fed, Tom Kench. Øj, han bliver lidt pump-knocket op. Han kan ikke røre sig. Med ham igen. Han har knocket op 2 gange. Han er 0-6. What? Hvordan man 0-6 med Tom Kench, der broken? Åh. Han er bare ass, bro. Han er bare for... Bro, vi har sådan en CC, han ikke kan gøre noget, jo. Ah, men han kender bare ikke det der secret Tom Kench sauce. Plus vi har også healing 2 også. Hallo Lucian, må jeg bare ramme dem ind i billedet, please? Jeg leveler ikke engang mit shield op. Jeg går fuld fucking damage. Ærlig. Trigo nummer 3, lillebror. Boys, snart Trigo nummer 3. Det var faktisk ikke noget musik at høre. Jeg har ikke engang noget kørende. Seraphine nok. Nå! Den jam, der er bare sat. Lavet 2 musik. Fucking. Nej, 2. Der er den originale, og så er der DJ. Der er den ene. Så er den anden. Nej, Tom Kench, det var dårligt det der. Det var en rigtig dårlig idé, jeg bruger, mand. Han kukker virkelig ikke. Nice. Nej! Oh my god, mit W skal til 300. Nej. Du er 7-3 her, what? Yes, AP John, go. Hvis der vi... Hvis vi alle sammen får S, ikke? Det gør jeg ikke, ja. Han er S. Jeg kan bare få lov til at røre sig. Det er sødt for ham. Det er sødt for ham. Bro, bare kan spille spillet, så kommer han. Op med ham, City! Nej, så flasher han. Nej. Rock. Nej, de er ikke glade. De er ikke glade. Ej, hvordan viser I alle sammen? Nej. Hvad er det der? Jeg ved ikke, hvad det skal. Han lærer ikke. Han lærer ikke. Han tænker bare sådan, en der er low, nemlig W. Ja, så er det meget skadet at gøre Tom Kench eller ikke. Ja, lige, vi skal passe på. Ja, vi er low. Okay, jeg har 20 liv. Du er mindre end 20. Det er ikke Vi har meget liv, bro. Vi har meget liv. Ja. Så kommer 3. Jamen, vi smager sammen. Altså, og hvis man så har fucking infect af en minion, og vi så bliver ramt, så er vi bare døde. Op med ham. Jeg har ikke nok desværre. Fordi jeg er død. Ikke op for tipper, ikke op for tipper. Jeg starter bare. Oh shit, jeg Nej. Ej, Lise, du skal ikke gå ved til på. What? Hvordan fik jeg det der? Han var spaced, det gjorde. Bro. Ej, Storm Racer. Oh my god, bro, jeg havde 5.000 guld. What? Nej, det er cool. Jeg skal lige dø. Jeg har det her 2700. Jeg havde 5.000 guld. Hvordan overlever jeg med sådan fucking intet liv? Ej! Oh my god. Hey, bro, jeg har 26 assist, jeg siger det bare. Jeg siger det bare. igen. Han er guld værd igen, bro. Det går nok. Det er okay. Hvem? Det var godt, du Tom Kench. Bro,
Jeg har 26 assist. Oh my god. Jeg har 24. No. Jeg er 22. Jeg er 16. kills, bro. Nå, så er der flere Åh, kvarter. Smolder brugte lige Ghost. No, jeg er i. Wow, Goom! Jeg er god. Det var sikkert virkelig Det var svært. secret Rigtig asset svært. tech. Secret asset tech, bro. Er I klar til det her faker level play? Shit! Du ramte. Ja. Sig, de bliver helt forvirret. Nej, det Åh nej. Nej, Jonas, du vil dø! Jeg synes, det var et godt faker play, det der. er bare sindssygt. Hvad skal jeg også få kills? Oh, what? Min tornado skade 300! Gør jeg så? Du gør mere skade, end jeg gør. Jamen, jeg har Jeg har Horizon Focus. Jeg har 3.800 guld. Unlucky, man. Så jeg burde prøve noget Janna med. Måske vil det gå godt. A$AP Rocky? DJ, hvad synes du om A$AP Rocky? Nej. Goat. Hvad er det point? Eller hvad er lidt meaning? I don't know. Han er en af de bedre til at lave rap. True. Er jeg er nice level på vores hold. Hvad cola han, eller? Jeg tror han på at dræbe Caleb, men han Ja, havde, jeg tror, han havde Caleb i munden. Challenge, hallo? Er vi good? Bro did not cook. Bro was not having fun. Lad mig lave tryk nummer 3 på dig, Caitlyn. 3,3. Yes, go, hvad hedder det? Hvad hedder det? Nummer 3, jeg hedder det. Se, jeg rammer ind. Ui. Nej, kump. Yes. Vil du høre, hvad matematiklærer synes, vi er nået til med matematik lige nu? Yes. Hvad hedder? Vi er næsten slut med matematik, og så begynder hun at fortælle om Pythagoras. Kun nu? Ah? Ja, det er... Like, what? Først Pythagoras. Ja, Det var min fine. Det lavede til 9. klasse. ja, det jeg tænker mig sådan, what the fuck? Hvorfor Pythagoras? Det kender jeg allerede til. Prøv, er vi i gang med eksponentielle funktioner? Hvad? Det er ret kedeligt. Det lyder til noget, jeg ikke kender det. Jeg Det laver er ikke så 25 svært. damage power. Det er bare... Jeg var 20, jeg laver 28. Let's Det go. var for eksempel renter i en bank, hvor meget sådan penge de stiger. Nå. i verden. Det har vi også lavet i 8. Ja, Det- jeg men- lavede faktisk 10. Men det er jeg faktisk lavet nu. Ja, Men vi er det mærker ikke- lige nu. Er det ikke det der... Fordi så K- på mig. Det var KN i lige med K0 eller noget. Oh shit. Ja, det er et eller andet med hver gang, så faktisk stiger potensen med en. Nej, potensen. Hallo, mand, jeg har... Altså, Lucian har prøvet på at jumpe mig så mange gange. Ja, det lyder til helt der. Jeg er en smule low. Jeg lov lige lyd, dreng. Det ved jeg. Jeg ved ikke engang, om jeg overhovedet fik den. Hun er 23-3, by the way. Jeg tror, hun har brug for at dø. Ja. Hun har lige fået hele Rabadons. Jeg har næsten et af dem, det gør ikke klart. Men Og 3 af dem. Vi hugger. Jeg har et par penge. Bro, du er 10-3, jeg er 5-5. Nej, det er goofy. Janna er bare bedre end Medkos. Hvor kan jeg se? Hun er også svær. 35, bro. Jeg har 458 movement speed. Jeg har 34 assist. Jeg har 35, man, og det gør ikke. Det lyder også support. Ej, det er vel kostet nok, kan man sige. Han har købt Kenny Blue, han bliver stadig fucking last. Hvem hedder han? Nocturne, hva'? Han Gensh? Jeg er nok købt. Han ligner nok en Oh my god. Jeg overlever stadigvæk. He's a liver. Forkert vej. Han er lever. no, I'm not. He's a liver. I am not a body part. He's a liver. Nej, jeg døde. Jeg har ikke noget. Au. Kom væk med dig. Jeg døde. Jeg nåede kun op Jeg til... vidste ikke, at one-shot ham. Jeg lever. Jeg køber lige 2 sekunder. Jeg har one-shottet ham. Er det en tanksmolder? Er det bare normalt? Nej. Hvad er Det Bro. er autismolder. Bro, jeg går Nash's Tooth. Oh fuck. The best in the world.
Godt gået, Brumman, ikke? Mr. Kumon, your face. Hvad? Mr. ja, Come on det your må man. face. Nej, det er fordi, jeg one-shottede ham. Han gik efter Jonas, og fucking Odjam bare. Nej, gå lige væk med dig. Ja, Odjam, det er ikke et ord. Fast? Nej, jeg gør ikke Void Step, jeg gør Cosmic Drive. Jeg skal have mere movement speed. Jeg retter ikke. Nej, okay. Hallo, Brumman. Ja, nej, Lucian. No! Yes! No! Jeg burde nok have ultet der. Ja, det er nok. Det er godt, jeg skal købe. Enten skjold jeg har, ikke? Det lader lidt. Hvorfor står jeg, hvis der kunne med mellemrum? Det ved du ikke, fordi han er fucking... Fordi der mister Kumon your face. Mr. Kumon your face. Oh. Without the space, young man. Please. You guys are too easy for only, det skal lige være toxic. Men de bliver lidt mobbet. Nej. De bliver lidt mobbet. Kom her, Tamkench. I will not repeat that mistake again. Nej, hvad? Ingen var skælder, du vel, Brumman. Hvad fuck var det, der sesede mig? Var det Tamkench? Ja, det var det. Okay. Det var lige da Lucian skød mig. Du ligesom ramte et skud, ikke? Jeg prøver bare på at være så meget som overhovedet muligt af, bro. Every support-spiller. Bro, den har lagt 4K. Syg. Ja, nej. Min... Hel- Hvad er det, den hedder? Hel- Og jeg hel- er god! Jeg kunne one-shot ham. Yes! Oh my. Men hvorfor? Den var meget chillet lige. 480. Jeg er ikke low. Jeg er ikke low. Lisa, jeg er mindre liv end dig. Vi er ikke low. Okay, Jeg kan... har også god healing. Men hvad? Jeg kan shielde 480, og jeg giver jer 77 attack damage. Jeg synes, vi skal købe Crypt Bloom, så kan vi heal. Nej, det er til overvejet, men jeg køber... Ja, Afglas. Tamkench! Jeg har Shorty 4.000. wanna Jeg kunne gøre like. Shot, you like a melody in my head, got me singing like na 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 every day. No. I'm scared. No. I'm scared. No, Nå, det var de. I'm not scared anymore. Som mål, der er 1-6, jeg siger det bare. Good. Farvel, Lucian. Ej, jeg skal dashe, det er ikke fair. Nej! Jeg blev ultet af Maltar. No, hvad dør jeg? Hvad dør jeg af? Åh, Min indsigt er mig. åh. Sådan der. Åh nej, vi er så lidt HP. Det er ikke nice der. Oh, backshots. Nej, jeg har Crypt Bloom for... Jeg mangler lidt. Jeg er faktisk full build, hvis jeg fjerner mit 27, 65. 27, 65. Der er meget, som jeg gerne vil gå Crit Bloom, så er jeg nødt til at gå Cosmic Drive. Mere movement speed. Young Jeg man. kan nok go item. Okay, jeg er så meget skadet. Det her er ikke det busted. Hvor kan jeg meget skrive? Det her det er busted, by the way. Så Fin Winter. Ja, jeg synes, hver gang jeg købte den, så har jeg været sindssygt tanky. det der skjold, det er bare... Vel, Caitlyn. Ja. One shot ud. Jeg ved ikke, er der en cooldown på den? Ja, 8 sekunder. Ja, den er ikke særlig lang. 8, men 8 sekunder? På hvad? På den der Fimble Winter. Ja, det er det på. Og på, jeg finder ud af, at broken item, det giver så meget skjold. Ja. Der var Jeg mener- Prøv at se mit skjold. Jonas, jeg har også prøvet med Threshing, altså det er helt fucked. hvad er Jeg får 80 AP af Gathering Storm lige nu. Og vel, hvor Nå, nej, jeg travler 2 gange. Nå, du vil gerne rykke dig? Ja, Okay. Nej, Nej. Kom. Kan man gerne rykke Det var mobbet. Vi mobber ham. Meget det her. Hvis han I ikke got you, boy! hvis han ikke bliver bandet eller et eller andet, ikke? Vi har 10 HP! Jeg ikke har fået torden. Du er en tank. Det er jo ikke det. overlevede du. I am bitter. I just Det er- can't skip it. Det er Kuhn, der faktisk er tanken. What? Yes. Det er jo velkomstlov. Kom her. Caitlyn. Nej, jeg nåede ikke at ult. Jeg fik en over. Nej. Nå, Cosmic Drive.
Fucking Smolder. Vi skal være på at Smaller ikke skete, så han executor. Jeg ved ikke, om han har fået det. Det gør han sikkert allerede. Men hvor mange stacks har han? Han Han får dem 13 stacks. Ja, men det er så. Ja, når han får det, så er det sådan lidt. Kan han gå op lige lidt fra. Vi skal bare gå efter Smolder. Nej, Jonas. Combo. Jeg trykker op på dig. GG's. Nå, jeg er fuld belt. Hvor er det faktisk wild? Jeg forstår det ikke. Altså, Tom Kitsch er så nem at spille. Oh shit, jeg stod bare. Good night. Haha. Nej, jeg nåede det ikke. Nå, han døde. Oh no. Jeg har 13 kills lige pludselig. Shit. Jamen, jeg har 3. Vi skælder. Nej, I tog det. No, troller. Jeg svæver, jeg har skrevet 400 på W. Damage på et E. What? Hvordan er det fair? Og jeg crittede på det. Riot. Riot. Det er champion. Riot. What? Oh my god. Men... Jeg skrev Nexus 500. Jeg gør 500. What? Bullshit.